Hjälp, ma. Hej, skutter, og velkommen til den her chili-spisning igen. Vi har rundet 800 subscribers, så derfor spiser vi en habanero. Og den er stærkt nedsat, men ja, altså den er på en 9,5, og den vi spiste sidste gang var på en 7,5. Så den bliver en lille smule stærkere, Mikkel. Så derfor har vi taget 2 mælk, 3 mælk, 2 til Mikkel. Og så kan vi dele ind, hvis det bliver nyttigt. Jeg tror ikke, Jonas får brug for den, så det bliver nok bare til mig. Mikkel, du får nok til at blive det. Okay, der er sådan i alle, der former, i alle former og størrelser. Jeg vil ikke være en pussy, så jeg tror jeg tager sådan en medium mellem her. Ja. Jeg går efter den store. Er det ikke den der? Det er nok den største måde. Så er den nok. Er de sådan? Yes. Så vil jeg lige prøve at skære. Hvad fanden skal jeg prøve at skære op? Okay, den der er den store. Det er kæmpe en. Nej, den her. Nej, den her. Nej, den her. Okay. Vi vælger min fine bedst. Det er fuldstændig. Cut. Ikke så mange kerner. Heldigvis. Men så er det jo stærke kerner. Så er det stærke kerner. Ja, altså. Fuck dig. Sidste gang spiste jeg også 3 af dem. Det var lige på vej. Ja, ja. Det var heller så færdigt. Skal jeg sådan dyppe? Sådan der. Det er lige så meget større end dem, de andre har spist. Er det? Ja. Okay. Ja, min er i hvert fald. så skål! Ja. Skål, drenge! Skål, ned med lortet. Fuck, noget for. Okay, jeg vil gerne dyppe. Sejl op på året! Ja, det kan man lide sig ikke. Lad os huske om. Skal vi se, hvor lang tid vi kan holde ud med? Ej, jeg kan ikke. Okay, lidt stærkere. En sidste gang, det kunne godt mærke. Jeg tror satan. Ja, dø! Jeg er død. Jeg er færdig. I ser så trist ud. Og gør smil! Og så selv, jeg synes, det er stærkt den her gang. Vær glad! Smil! Jeg kan ikke få den bliver ved. Den bliver bare ved. Og ved. Ej. Jeg kan mærke det i ørene. Ej, fik de øjnene? Ej, wow, den er stærk. Ej, hvor er det nu med det? Ja, er det her, vi sender death notes? Hvor vi skal dø? Vi skal ud testamentet her. Okay. Molly, du ejer mit, du får lov at eje mit skateboard, hvis jeg dør, fordi du knækker dit eget. Møsning. Ej, min tomme! Hvorfor er man lavet sådan noget her? Det er fucking... Fuck. Ej, hvor er det dumt det her. Det er bare bedre af brænden. Jeg græder, Hold kæft! Jo, næste bolig kig. Vi kan snakke om, hvor meget vi kan lide... Okay, vores yndlingsting. Tænk på en god ting. Jeg kan vildt godt lide katte. Jonas? Jeg kan bare se det fra dine øjne. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at røre mine øjne igen. Ej, det summer i hele kroppen, mand. Det hele lægger bare på din tunge. Hvis jeg gjorde det, så prøver jeg lige at replay det. Åh, for helvede. Jeg kan bare... Nej! Der er køkken uden, der er tørt, hvis det er. Jeg er glad i den måde. Ja, giv mig lige noget køkken uden, Mikkel. Hvis du brækker dig, så tør du selv. Nej, det... Ej! Ej, det er ikke sådan. Skal I ikke have en til? Nej! Ikke prøv det her derhjemme. Eller nogen steder. Eller nogen steder. Hvor går vi dine venner? Hvor? Nej. Er der ikke mere? Det var så godt, det var den sidste gang, jeg spiser chili igen. Åh, hvor mange er der? Jeg har sat jo ikke et par stykker endnu. Jeg synes, du skal dele det med din familie. Ej, for helvede.
det kunne jeg ikke lide. Det kunne jeg selv heller ikke. Okay, nu den begynder at være, nu den ved at tage af. Ej, det har den ikke. Ej. Nå, god op. Tak fordi I så med. Og så ses vi til 1000 subscribers, der hvor vi skal holde en 24 timers livestream. Ja, det er det mindste mindre farligt. Hvor I spiser chili? Ej, det er allerede nok nu, mand. Carolina Reaper, tænker jeg. Nej, nu synes jeg, vi alle skal sige pænt farvel. Pænt farvel! Ej! Hej så gutter, og velkommen til slutningen af den her video. Tak fordi I så videoen. Som nogle af jer måske husker, så var det måske kun lige omkring 2 måneder siden, jeg spiste en Ravitti chili til de 600 subscribers special. Og det kan I se over på venstre hånd. Og på højre side, så kan I se nogen fra min klasse, der har forsøgt at spise habanero chilien. Så kan I sådan se, hvordan andre reagerer på den. Men ja, det her det var alt for den her gang. Og nu vil jeg sætte mig hen og slappe lidt af indtil næste video. Så vi ses. Hej hej. Ay.